Bakugan! Du har magten til at frigøre de fedeste transformationer. Vis dem, hvordan det skal gøres, og skru op for spændingen. Sæt dit Bakugear på og opgrader din Bakugan. Det er dit hemmelige våben til ekstra kraft. Frigiv den indre kamp med dit Bakugear. Du kan samle på dem alle. Bakugan-kæmpere med Bakugear. Bakugan sætter arena selv separat.